Vi er nu ved at være klar til næste disciplin, og det er Margit. Og Morgenthaler, kom lige over. Kommer. Jeg har en kasse her, den er fyldt med en masse ting og sager. Og Margit, nu vil vi tænke os at kaste den direkte mod dit ansigt, så skal du bare gribe den i munden. Ej, det giver ikke nogen mening. Jeg er ikke en hund, jeg er en kvinde. Hun får point for hver gang hun griber, ikke? Kom nu! Ej, for helvede. Margit, kan du ikke bevæge dig lidt normalt? Ej, Margit, kom nu! Det er ikke normalt at være sådan den der. Øj. Okay, grib den her, Margit. Det kommer her lige til hovedet. Det var synd. Du fik ikke noget point alligevel. Kom så, igen. Er det ikke sjovt at idrætsdag? Jo. Fuck, var ikke dårligt til idræt, altså. Hæslige mennesker, se her! Dolf, hvad laver du? Jeg vil nu excellere en disciplin, I aldrig vil kunne vinde i. Det er kun mig, Chuck Norris og visse kapaciteter i det koreanske jiu-jitsu-miljø, der kan udføre det her. Hvad er det for en slags disciplin? Det er noget, der hedder udspring for højt oppe. Det tror jeg ikke er en officiel disciplin ved idrætsdag. Jeg er fuldstændig bedøvende ligeglad. Jeg vil bare bevise, at jeg er suveræn. I er ingenting, og det vil jeg vise nu. Farligt ud, det der. Rimeligt. Dolf, må jeg lige spørge om ting. Har du tænkt over, hvad du skal lande i? Hold mund med dine banaliteter. Det er et undermenneske, der taler. Men hør en gang her. Er du sikker på, at du lige nu tænker helt klart? En elitesoldat er født klar. Vi skal nu se en flodhest springe ud fra højt oppe. Nu kommer albatrossen, kongeørnen, skotmissilet, meteoren, brintbomben. Det gjorde noget. Dolf, skal du have en knuser?